så er jeg taget på tur igen. Og jeg har en 4 timers tid i dag til at fiske i. Jeg har fået bare kommentarer her på den sidste video om, at mit lille, det larmer. Det er altså ikke noget, jeg har lagt mærke til, men det kan da godt være, at jeg skal få kigge på det her. Og være lignet før rullen. Jeg trænger til lidt olie eller en udskiftning, så det er altså ikke bedre til i dag, så I må bære lidt over med larmen. Men nu prøver vi lige at se her. Jeg har aldrig været her før. Se, der står allerede en eller anden fisker. Jeg skal lige lidt væk. Der er et fredningsbælte lige her. Så jeg tænker, at jeg går ned på den anden side af ham og starter. Og så må vi se, om det er til at fiske overhovedet. Men I kan følge med her og se, om der kommer til at ske noget i dag. Jeg håber, der er i hvert fald på en masse flex på klingen. Så må vi prøve. Nu må jeg se, om min nye diver, Moretan, fiskestang, den holder mere end de to kast. Nu er jeg i hvert fald gået i vandet her. Og så ser vi, om vi kan finde lidt fisk her. Det ser pænt nydeligt ud her. Så nu må vi se, hvordan det fungerer. Lige lære en ny stang at kende, og hvordan fanden jeg skal kaste med den, og jeg synes, der er lidt ålegræs i vandet her. Nu må se, hvor meget der er, når man får den ind. Så er der ikke noget på krogen i det mindste. Er lidt anderledes end min skeletor. Ligesom om den er lidt mere stiv i bunden og blød ude i enden. Så det er en lidt anden måde at kaste på. Det skal jeg lige have lært. Jeg tør ikke helt tyre igennem. Må jeg nok indrømme. Jeg synes, det var lidt voldsomt, at den gjorde knækket på den måde der sidste gang. Men der var ingen problemer. Den blev byttet med det samme. Når man begynder at snakke om, at den skulle sendes en tur til Finland også. Og ja. Det var godt, den ikke skulle det. Der er lidt svæv i vandet her. Jeg har startet ud med OLR 15 grams i hundestejlefarven. Og der er lidt en lille smule stigende vand, men den skulle egentlig holde sig sådan på nogenlunde plus 25 her resten af dagen. Jeg har fisket en halv times tid. Jeg har ikke mærket noget udover at hænge fast i sten. Der er sindssygt mange store sten herude med blæretang på. Så man får lige pludselig chok, og jeg har sgu været tænkt, nu mister jeg den. Min OLR-bobler, men indtil videre, der lykkes at få den igen, så jeg tænker nok, jeg nok burde gå ind og skifte til enkeltkrog. Det hænger ikke lige så godt fast i stenene, så det bliver jeg sgu nok nødt til. Jeg har ikke set eller mærket noget, ellers ingen følger og ingenting. Så
Så jeg tænker også, at jeg går ind og prøver at skifte og sætte en... kunne godt sætte en... sådan en olive green på. En lille smule mere lidt farve i det, der sådan forholdsvis klart, men det er totalt overskud i dag. Der er ikke rigtig så meget sollys igennem. Jeg overvejede også at sætte en 23 gram på, men det tør jeg sgu ikke lige her, hvor der er så mange store sten derude. Stadigvæk er sandbund, og så har jeg lige været hen over et stræk, hvor i hver kast, der hang jeg fast i en anden stor sten derude. Så kom her, hvor jeg kan se, der er lidt mere stenrevagtigt noget. Jeg har ikke rigtig mærket nogen fisk, heller ikke set nogen, ikke haft nogen følgere. Så jeg tænker nu, går lige en tur på stranden og lige for at skifte til enkeltkrog, og så prøver jeg lige at skifte selve wobleren også. Så havde jeg sgu lige en følger på første kast, efter jeg skiftede til den her olivengrønne i stedet for. Jeg forsøgte faktisk lige at prøve at tage den lige, da jeg skulle til at pille den op af vandet. Ja, kom der et... Ej, jeg røg. Nå, det var en undermåler. Der var der fest derude. Sådan er det en undermåler. Lad os lige få et kast mere i den retning. Ikke noget med noget størrelse på. Jeg kunne lige mærke, at den kom to gange. Shit. Man skulle lige skubbe. Rejser lige foran mig. Kom bare et hug til. Der er ikke rigtig noget med noget størrelse på. Følger bare med. En lige under målet der. Det skulle nok ikke engang du. Sådan er 30. Så. Lad os lige få sat den ud igen. Så vi kan tage den udenat. Men vi skal have fat i den. Vi håber, der er noget, men er lidt større størrelse på end det der. Men så er stangen der blevet døbt. Så er det en havrede stang. Nå godt. Jeg skal bare lige have lidt mere størrelse på. Jeg har vendt om og gået tilbage mod bilen, så er jeg lige gået tilbage til der, hvor alle de der store sten var herude. Tænker jeg med enkeltkrogen, så burde der forhåbentlig ikke være lige så store chance for at hænge fast. Og så fisker jeg sådan lidt hurtigt tilbage mod bilen. Bare lige prøve det her stræk her igen med den her. Faktisk lige haft et enkelt hug. Føles det i hvert fald som. Jeg er lige oven i en stor sten derude her. Det er vist meget at få den væk. Jeg er tilbage mod bilen her. Jeg må fiske hen til den store sten, der ligger her længere fremme, så er der fredningszonen. Så nu tror jeg bare, at jeg går stille og roligt op på stranden og går tilbage på bilen. Og så prøver jeg lige at finde et nyt spot, køre lidt længere nordpå og finde et eller andet. Så
op på stranden og tilbage mod bilen. Nyt spot. Der er lige en fredningszone her. Jeg skal lige op på høften heroppe og starte, så jeg er i hvert fald sikker på, at jeg er på den rigtige side. Her må vi se. Og der er noget her. Og hvor meget skidt der er i vandet. Ja, så må jeg jo på den igen. Og en tur mere. Så er vi kommet ud på bønden og væk fra fredningszonen. Det er sådan en god, der ligger en lille stenrev her. Så er der god varieret bund derude. Jeg har været her en gang for 2,5 år siden og fisk her. Men det var i marts måned, kan jeg huske. Så jeg kunne godt lide bunden her. Altså virkelig god varieret. Fine sten med blæretang og sådan noget. Der er lidt flydende ålegræs derude, men jeg har lige taget på kast lige før, og det er ikke på i hver kast, så jeg har følelsen af, at jeg fisker. Der kommer solen også lidt frem. Det ville være dejligt, hvis man kunne se lidt til den også. Der kom bare et hug, sådan et godt stykke ude i kastet. Men heller ikke noget med noget. Det er selvfølgelig størrelse på, desværre. Så er der bare stille og roligt med. Det er nok samme størrelse før. Ja, det passer meget godt. Så må vi lige se, om vi kan få afgået den. Det er samme størrelse, hvad jeg fik på den sidste plads. Vi ser, om vi kan få fat i krogen på den, uden at vi skal have den op i hånden. Det vil altså være det bedste. Sådan. Godt. Ja. Fisk på pladsen. Så skal vi bare lige have dem skaleret lidt op. Det er virkelig også lækker bund her. Det er ikke så nemt at vade fiske i. Der er virkelig mange store sten og små sten og ture. Der er lidt ålegræsbælter og dejligt varieret. Så i forhold til det spot, jeg lige var på, så er det her lidt svært at gå i. Igen. Arh, den virker lidt bedre, den her. Den er ikke rigtig. Ej, den røg der. Den virker ellers lidt bedre. Den er samme område. Forholdsvis langt ude. Vi prøver lige igen. Jeg står lidt dybt nu her. Det er ærgerligt. Den der nummer 2 der, den virker faktisk noget bedre.
Jeg tror, det var en kæmpe, men han kunne godt have været omkring målet. Jeg mistede lige 50 meter lin, så der var lige en sløjfe helt inderst, og den forsøgte jeg at kaste ud. Det skulle man ikke have gjort, så nu har jeg lige mistet lidt kastelængde. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Kommet op på sådan en pøl, der var heroppe. Der var godt nok mange store sten heroppe, så det er fandme svært at gå imellem. Men der var ligesom inde i bugten, det var jeg fik en og lige mistede en også, at der var rigtig meget ålgræs, så jeg gik lige op på stranden, og så gik jeg op på spidsen for at se, om jeg kunne komme forbi det bælte af ålegræs. Der skal ikke lige så meget heroppe, men det sidder stadigvæk på. Jeg tror lige, jeg skal afsted igen. Lige have spurgt noget ny line på igen. Lidt svært at komme rundt heroppe, og hvis man kigger videre ned ad stranden her, så er der rigtig mange sten. Det er ikke ligefrem vadefiskeri, så det bliver ind og så gå lidt ud og prøve at stille sig et eller andet sted og tage nogle kast ind. Gå lidt igen. Nå, der kommer mere og mere ålgræs her, så jeg tænker lidt, at jeg går tilbage mod bilen, og så må jeg hellere se at komme hjemme og så. Det er blevet til 2 undermåler på den her, en mistet og en enkelt følger, så lidt liv var der i vandet. Men det her ålgræs helvede, det gider jeg ikke stå og løbe med at pille af, så jeg går ind på stranden og går tilbage mod bilen, og så siger jeg tak, fordi I så med.